guys, og velkommen tilbage. I dag der har jeg en video om mine must-have makeup børster. Jeg håber lyset er okay. Klokken er sådan 5:30 stykker. Og det er stadigvæk lyst, og mit nye kamera kan faktisk tage lyset. Kind of excited about that. Jeg har nogle must-have makeup pensler, og jeg har endda taget mig friheden til at skrive nogle små noter i min lille bitte sorte bog. Så jeg ligesom kan fortælle jer det om de pensler, som jeg mener. Eller som jeg synes er rigtig, rigtig gode at have, når man gerne vil kunne lave the basic stuff. Og jeg tænker, vi starter med ansigtsbørsterne, fordi det er mine favoritter. Så tager vi øjenbørster, og så tager vi så læbepensler til sidst. Og jeg har tænkt mig at gå fra ende til anden, så det vil sige foundation, concealer, puder, bronzer, blush, highlight, den vej, ikke? Det er sådan min plan. Mine must-have pensler er alle sammen i krukker, sådan samlet, sådan så jeg har styr på dem, fordi jeg går altid efter de samme pensler, ikke altid. Til foundation, der har jeg noget så kedeligt som den her børste. Det her, det er M Cosmetics 01 hedder den. Det er sådan en flad, syntetisk bufferbørste. Og jeg har et par stykker af dem, hist og pist. Men det her, det er den, jeg bedst kan lide. Jeg bryder mig ikke om den her fra Real Techniques længere. Jeg kan heller ikke lide den fra Elf, jeg har, eller Sephora. Jeg ved ikke, de giver mig ikke det, jeg gerne vil have. Jeg kan godt lide den her, fordi den er helt flad. Jeg føler virkelig, jeg kan kontrollere, hvor meget, hvad hedder det, dækkeevne, jeg får bygget op med de foundations, jeg bruger. Derudover så er den også fleksibel tilpas, så den er ikke for flimsy, men den er heller ikke for tæt pakket. Så derfor så kan jeg både duppe, stiple på og få høj dækkeevne, og jeg kan sådan ligesom køre i cirkler og få en lidt lettere dækkeevne. Den er også til en meget overkommelig pris, synes jeg selv. Til concealer, der er jeg sgu lidt anderledes, tror jeg. Fordi jeg kan bedre lide at buffe concealer ud med sådan nogle her. De her kedelige, flade paddelbørster, som ingen ved, hvad fanden de skal bruge til noget som helst. Jeg har tre forskellige. Jeg har en, jeg fik, da jeg gik på makeup-skolen, og så har jeg en fra Yves Saint Laurent, og så har jeg en fra Maybelline, som jeg også engang fik som en GBP. Det hjælper mig med at tage min concealer ud. Det trækker concealeren så langt, som den kan komme, så jeg ikke har for meget produkt på et sted. Concealer skal heller ikke tones helt på samme måde, som foundation skal. Det skal bare lige tones ovenpå, det skal ikke tones helt ind i, fordi så er det, du begynder at bevæge det hele rundt. Derfor fungerer det her skide fint, især hvis man bruger en lille mængde concealer, hvilket jeg bedst kan lide at gøre. Jeg gider ikke bruge så meget concealer, og hvis I har dem liggende og ikke ved, hvad I skal gøre med dem, så er de skide gode til concealer. Jeg siger det, prøv det. Dernæst, key til at få sådan noget her til at virke, man skal ikke trykke hårdt. Hvis man trykker hårdt, så virker det ikke. Man skal virkelig ganske, ganske let, som om man ligesom malede med vandfarver. Bare helt, helt let, så skal det nok alt sammen løse sig selv. Ganske, ganske fint. Som en sidenote til de flade pensler også her. Hvis I ikke ved, hvad I kan bruge dem til, så er de også rigtig fine at påføre ansigtsmasker med. Jeg har nogle, som jeg bruger til lermasker, fordi så får jeg ikke ler op under neglen og sådan noget. Så hvis I ikke får det til at fungere med concealer, så kan de også rigtig godt bruges til at påføre ansigtsmasker med. Til puder. Der er jeg typen, som godt kan lide at have en puderbørste, som er sådan lidt mere oval, tror jeg, man kan kalde det. Altså, hvor børstehårene er skåret, så den bliver tapered. Tapered. Det er den her for eksempel. Den, hvis man holder den op imod min pande, kan man se, de er kortest herude, og så er de længst heroppe. Og det føler jeg giver mig både mulighed for at kunne presse puder mod mit ansigt, men også sweepe det nedad. Og jeg kan gøre sådan her. Jeg kan gøre mange ting med den her, og det er det, jeg finder mest versatilt. Jeg har også en fra Makeup Academy, som er sådan en æggeformet børste, som jeg også rigtig godt kan lide at bruge til sådan noget. Den her fra Delium Tool, som jeg har købt for nylig, er jeg blevet så glad for. Jeg har haft den nu i omkring en måneds tid, tror jeg. Jeg har haft den, og jeg er vanvittigt glad for den. Til solpuder, der har jeg i lang tid faktisk ikke helt vidst, hvad jeg godt kunne lide at bruge. Jeg brugte min Bare Minerals rigtig meget. Men jeg følte, at den fjernede min foundation igen, hvilket den også gjorde. Og så har jeg også fået fat i den her fra Delium Tools, og holy shitballs. Guys, den her er fantastisk til solpuder. Det her, det er sådan en af de der puderbørster, jeg normalt ville have at bruge til puder. Men fordi at den er lavet af de her lidt stivere hår, naturhår også, så er den rigtig, rigtig god til at påføre solpuder med, fordi du har tilpas mængde kontrol, og fordi den ikke er så fleksibel, altså den er meget, meget tæt pakket og giver næsten ikke efter. Hvis du bare kommer solpuder på midten og placerer den og gør sådan her, så fungerer det i princippet ligesom en stor toningspensel til øjenskygge. Du placerer produktet, og så toner siderne, og det fungerer skide godt til, når man lige skal rundt her, hvor man har konturer på ansigtet. Det fungerer kanon godt. Den kommer så meget diffus. Altså, det bliver bare så flot. Og den fungerer med alle solpuder, jeg har prøvet den med. Alle sammen. Også min Makeup Forever Pro Bronze Fusion, som er skidesvær at få noget som helst af med på sådan pænt. Og den, der er intet, der bliver muddy med den her børste. Der er ikke noget, der bliver patchy. Der er ikke noget, der bliver, den rykker ikke min foundation med af igen heller, hvilket er et kæmpe must have. Og, eller must hedder det vel.
totalt ude af træning med det her. Man behøver ikke at trykke hårdt. Det er det, jeg godt kan lide ved skaftet er så langt, fordi så holder man hernede. Og så får du, du trykker næsten ikke, men den gør alt arbejdet for dig, og jeg synes, det er fantastisk at arbejde med. Til blush, der er også lidt en kedelig type, og der har jeg tænkt mig at sige, at det kommer, altså must have blush-pensler kommer rigtig meget an på, hvilken type blush man bruger lige præcis den dag. Til blushes, som ikke har helt så meget pigment, er det rigtig fint at bruge sådan noget som den her. Det her, det er en tæt pakket syntetisk kabuki-børste fra Idun, som egentlig er til Mineral Foundation. Men den er rigtig fin til meget let pigmenterede blushes, fordi at det her, det pakker den mængde pigment på, du skal bruge. Den her størrelse passer fint lige til æblekinden. Bare placer den, træk, og så toner siderne for dig. Det er skidesmart, det er super nemt, det er idiotsikkert. Men det er kun, hvis du har en let pigmenteret blush. Hvis du har med mere pigmenterede blushes at gøre, så kan jeg godt lide sådan nogle som de her to. Kan jeg blive rundt på dem sådan her? De minder lidt om hinanden, bortset fra den her større. Den her fra Delium Tools, det er deres 964. Jeg bruger den til blush. Den passer lige på æblekinden og til at trække bagud. Og så kan jeg godt lide at holde lidt længere ned på skaftet igen, og så bare lave sådan en sweepy snor rundt bevægelse. Fordi jeg føler, at så toner siderne på børsten for mig. Fordi at den er så løs, det her er en af de børster, som faktisk giver efter, når man skubber til den. Så giver den efter, og det gør også, at man får en mere diffus påførsel af blush. Det vil sige, at hvis du har noget, som er lidt skrækindjagende at arbejde med, så er en lidt mere fluffy, men mindre pensel rigtig fin at bruge, fordi du har mulighed for at kontrollere, hvor du placerer den, og hvor du toner den ud henne også. Hvilket har super meget at sige for, hvordan din blush i sidste ende kommer til at se ud. Den her nummer 2, jeg lige havde op her, den er fra Beauty Bay. Det er en af deres egne pensler. Jeg tror ikke engang, de laver den mere. Men noget i stil med den her, ikke? Så det er lidt det samme princip. Det er sådan en lidt rund, fladmast her på skaftet. Børste, som også lidt gør det samme. Den her er lidt stivere i hårene, så den toner ikke helt på samme måde, som den her gør. Men princippet er det samme. Til highlighter har jeg nok brugt den samme pensel i rigtig, rigtig, rigtig lang tid nu. Og det er den her fra Makeup Academy. Det her, det er deres F11, tror jeg den hedder. Jeg er fuldstændig slidt navnet af her. Det er en syntetisk lille bitte rund pensel. Det kunne godt ligne en toningspensel til øjnene, som de lige har forstørret. Det ved jeg ikke, gange 5. Og det er sådan set også det, det er. Jeg kan ikke så godt lide fan brushes til mine kindben. Jeg har i hvert fald ikke super meget erfaring med det, selvom jeg gerne vil prøve det lidt mere. Men det er den, som jeg har følt har fungeret bedst. Det har en rigtig fin størrelse til highlight, så den passer lige på kindbenet. Den er heller ikke for lille, så det bliver en øjenskyggepensel, hvor du bare får en stribe. Det, at den er rundt på den her måde her, giver mig også rig mulighed for at buffe på den her måde, fordi så føler jeg, at jeg får presset de her mica og shimmer pigmenter ind i huden. Sådan så det ikke bare ligger oven på huden og fremhæver teksturen, men sådan så jeg faktisk får highlight like helt ind til huden. Den har også en fin størrelse til lige at ramme næsen her og overlæben. Alt i alt, skidefin lille børst her. Man kan sikkert få den i mange forskellige mærkelige afskygninger. Jeg ved også, at Morphe har en masse. Jeg kan bare ikke rigtig lige forestille mig at bruge en, som er, skåret opad som en lille tulipan. Fordi jeg har det, som om jeg vil få alt for meget highlighter på, og det synes jeg ikke jeg har lyst til. Til kontur, der har jeg en lidt sjov en. Jeg har sådan en her. Den her, den er fra Grene. Så den er Grene, jeg tror, de laver den, hvis ikke mere. Jeg ved ikke, hvor man ville skulle finde noget lignende. En lidt større, fluffy pensel til øjenskygge, som der næsten ikke er noget gods i. Den passer så fint i størrelsen lige under kindbenene. Den giver super meget efter. Den er bare perfekt til kontur. Jeg bryder mig ikke om sådan noget som det her til kontur. Den er alt for stor. Hvad skal du med så meget under din kind? Nej, nej. Holder ikke. Så får du bare sådan en stribe, så kan du ikke tone den ud. Kommer du til at tone den for langt op, så fuck nej. Toner du ud af, så har du bare en mudderklump på siden af hovedet. Det synes jeg personligt ikke selv er flot. Jeg bryder mig ikke om sådan noget her til kontur. Det er alt for stort. Det her, det fungerer, fordi den er så lille. Den er så lille bitte, tiny, den er fluffy. Hvis I kan finde noget, der minder om det, så køb den. Man vil også kunne bruge eksempelvis sådan noget som den her fra Essence, som lidt har samme agtige form. Den er bare mere rund. Der er også den her fra Suiva, som er deres Silk Finish Brush. Jeg tror, den hedder Crease eller noget sjovt. De laver den så bare kun med hvide hår nu. Og den passer også rigtig fint herind. Man skal bare være forsigtig, når man bruger noget, som er mere tæt pakket og med naturhår til at påføre sådan nogle kraftige puderprodukter med. Hvis den er for tæt pakket, og du bruger naturhår, så får du sådan en hård kant, som er umulig at tone. Let hånd. Hold så langt nede på skaftet, du kan. Kom lige og lige rør. Brug noget, som er så fluffy, du kan finde, men heller ikke for stort. Og så får du den her diffuse, flotte, naturlige konturlinje. Som nogle lidt mere miscellaneous børster, vil jeg godt lige hurtigt nævne to, som ikke rigtig falder ind under nogen kategori. I kan se, jeg sidder og vifter med den her. I har set mig bruge den her milliard gange. Jeg har simpelthen haft den i så mange år. Det er helt vildt. M Cosmetics har sådan en lille børge her. Det er deres puderpensel, og den hedder vist nummer 02. Jo, det gør den. Det her, det er den gamle af dem.
Så hårene er ikke helt ligesom den er på den nye børste. Jeg har også den nye af dem. Jeg kunne faktisk bedre lige den gamle. Og det her, det er mit viskelæder. Det er mit airbrush tool. Altså til hvis man nu er Photoshop-bruger. Eller Facetune-bruger. Den toner blush så fint. Hvis du får lidt for meget på, kommer lidt for langt ind mod næsen. Hvis du får for meget solpuder på, hvad ved jeg. Den her, den tager alt det overskydende og blender det for dig. Det er så fantastisk. Den nye, den gør det også. Okay. Den gør det okay. Den nye, den gør det okay. Den her gør det bedre, synes jeg. Jeg ved ikke, hvad det er ved den. Jeg ved virkelig ikke, hvad fanden det er ved den her børste, der gør det. Jeg kan ikke gennemskue det. Fordi der er ikke nogen andre børster, der gør det. Men den er eddermame god, og hvis det er, så gå ned og køb den her. Jeg ved godt, at jeg siger, at den nye er ikke helt ligesom den her. Men den nye, den gør det også. Den nye af dem, den har vist en orange farve, tror jeg. Hvis I har problemer med jeres påføring af puderprodukter, så køb den her fra M Cosmetics. Også den nye. Den nye, den fungerer også rigtig, rigtig godt til det her viskelederkoncept, jeg snakker om. Så hvis jeg kommer for meget blush på, jamen så bare lige gør sådan her lidt. Så tager den virkelig det værste. Det er simpelthen... Jeg kan ikke leve uden den her. Altså, jeg kunne bruge hvilket som helst andre pensler til mine 3D-effekter i ansigtet, men jeg vil dø uden at have den her, for jeg kan ikke regulere min påføring. Jeg ender altid med at få for meget på et eller andet. Den her redder min røv hver gang. I love it. Og den sidste her, fordi jeg har fundet ud af, at jeg kan godt lide at bruge en separat pensel til at sætte min puder under øjnene og ned langs næsen, fordi at de konturer, de er simpelthen så smalle, at en stor puderbørste egentlig går ind bare og prikker mig i øjnene og kilder mig i næsen, og det gider jeg ikke. Så sådan noget som den her lille bit sag, det er en elf blush brush. Den der gamle kedelige en, hvor man tænker, den her kan du ikke påføre blush med. Du kan heller ikke komme highlighter på, men den er alt for stor. Du kan ikke komme bronzer på med den, fordi at den er alt for lille. Hvad gør man med den? Du sætter din concealer eller foundation eller whatever rundt om øjnene og næsen med den. Den passer skide godt lige herop. Den passer direkte ind her, og så kan du bare lige dut, og så lige tage det overskydende her ned omkring næsen. Og så har du simpelthen fixeret det hele, og fordi at den er ligesom afskåret af hernede fra midten af allerede og helt op til spidsen, så har du et område på børsten, som alt sammen kan dækkes af puder. Så du egentlig bare får, altså der hvor du placerer den første, der hvor du får mest af, og resten af hårene fordeler det for dig. Så den er skidegod til at påføre den rigtige mængde puder med, uden at du skal sidde og dyppe en million milliard gange, som hvis man brugte noget småt som sådan noget her til at sætte sine øjne med eller sådan noget, ikke? Den er så lækker, og den er super dejlig blød. Det er den nyere version af dem, den fra Elf, og den er vanvittigt lækker. Den er så god. Elf, go you, this is amazing. Videre til øjne. Primer, Pink Pot, jeg ved ikke, I har ligesom set mig bruge den her fra Elf en milliard gange, det er deres concealerbørste. Den er bare skide lækker til det. Den er i stedet for til concealer, fordi det bruger jeg ikke sådan noget til, det fjerner foundation i stedet for, det magter jeg ikke. Så lige at dub det hen over øjenlåget, og så lige tage kanterne med fingeren. Bum, så har du primer på, og den gør det så fint, fordi den er syntetisk, men også stor samtidig med, så du dækker et stort område, og du er færdig. Sådan der. Til at starte med til øjenpensler, der vil jeg meget gerne lige tage et sekund og snakke om flade pensler. De er altafgørende. Især hvis du skal lave et smoky eye, og virkelig gerne vil have et intenst payoff på det bevægelige stykke af dit øjenlåg, så er sådan en packingbørste genial. Til at highlighte med under brynet og lige tone det ned. Man skal have en flad packing børste. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad du bruger. Jeg foretrækker naturhår igen. Jeg synes ikke, syntetiske hår fanger nok puderprodukt til mig, til at jeg bare kan komme det på, og så lader det være godt nok. Jeg synes ikke, det fungerer for mig. Så jeg bruger sådan noget naturhår sådan noget. Den her, den er fra Suiva. Jeg snakkede også om den i min go-to old school must have eller andet sjovt. 232 Luxe Classic Shader. Jeg synes, den er genial. Til resten af øjenlåget. Hvad fanden tager vi først? Jeg tager mig altså bare en eller anden rækkefølge. Toning. Den her igen, den har jeg også snakket om i samme video, jeg nemlig lige før. Jeg linker den ned i beskrivelsen, så jeg snakker ikke så meget om. Det her, det er deres 231 Luxe Soft Crease. Det her, det er en stor, fluffy, naturhårs øjenskyggepensel, som bare giver dig den mest fantastiske, diffuse farve i globen, uanset hvor pissefuld du end måtte være. Altså, den er... Så nem at arbejde med. Den gør alt arbejdet for dig. Igen, jeg kan godt lide, at skaftet er langt på sådan pensler her, når det skal være diffus. Fordi så kan man holde helt ude på spidsen, og så kan man bare lige... Og så arbejder børsten for dig. Jeg er fuldstændig pjattet med den. I har også set mig bruge den i videoer flere gange. Og det er virkelig idiotsikkert og så nemt. Så er vi videre til sådan noget som den her, tror jeg. Vi tager, den har jeg også snakket om før. Det er Delium Tools 776. Jeg bruger den her til... cremede eller våde øjenskygger. Cremede eller våde øjenskygger går ikke pænt på med en naturhårsbørste. Det ser fuldstændig åndssvagt ud. Naturhårsbørsten suger alt produkt, du lige har kommet på, og så bliver det bare et eller andet mudret lort, du har på øjet. Not pretty. Sådan noget som den her, den toner det for dig.
Og i modsætningen til at bruge sine fingre, så har du stadigvæk kontrol, når du bruger sådan noget som det her. Fordi at du kan gå ind og ligesom styre, hvor langt det kommer op, hvor du med dine fingre bare sidder i vilde og bare Det fungerer måske for nogen, men for mig gør det ikke. Fordi jeg dækker for mit eget syn, sådan her. Det kan noget være, især sådan her. Nå ja, den gør det bare super, super godt. Den påfører, den toner uden at fjerne produktet igen. Alt afgørende, hvis du elsker creme og ansigt. Køb den for helvede, og det skal være eller kunstige hår. De har den også i naturhår. Det fungerer ikke til creme og ansigt, har jeg lige sagt. Se lige igen. Køb den syntetiske udgave. De har også en grøn bambus, mener jeg. Den her har jeg også set før, jeg snakker bare lige hurtigt om den. Deres 231 Luxe Petite Crease. Det her, det er en stor pencil brush. Og hvis man kender sådan en pencil brush, sådan en lille bitte bullet børste pencil, så ved man, at den er meget lille, men den her, den er lige blevet dobbelt op i størrelse, så den er rigtig, rigtig fin til at være meget præcis i globen. Du kan basically tegne din globelinje på, uanset hvor du vil have den henne. Den påfører farve og toner for dig, og den gør det bare skide nemt. Den er skide god til lige at få koncentreret farve ude i det ydre væg og lige trække farven helt diffus ned langs den nederste vippekant. Den her, den er skide genial, så hvis du skal have et skide hurtigt smoky eye. Så du tager den her først. Så går du ind og sætter farve på med den her, og så går du lige ind og gør det helt vildt dybt med den her. De sidste, jeg gerne vil snakke om, det er sådan nogle som dem her. Den første, det er den her fra Nines Jord. Den laver de så ikke mere, men de har bare lavet håndtaget om til en anden farve. Nu er det sådan en gunmetal grå farve. Jeg kan ikke huske, hvad nummer den her bliver erstattet med, men det var den, der før hed 825 Gold Classic Eyeshadow. Den her er alfa og omega til den inderste øjenkrog. Jeg ved ikke, om I ved, hvor vigtigt det er at highlighte sin inderste øjenkrog ordentligt. Hvis den kommer for langt ned, så fremhæver du misfarvningen under dine øjne, og så ser du pisse træt ud. Don't do that. Ha' noget kontrol. Placer den lige her, så bare lige nuller lidt. Og så lige træk det opad. Puff. Så er du færdig. Den er super præcis. Det er igen en naturhårs børste. Tror jeg. Syntetisk, jeg ved ikke, egentlig sikkert, økologisk og vegansk, alt muligt sjovt. Så hvis man bare lige herinde, bare lige nuller lidt, så kommer den ikke for langt ned. Den påfører toner for dig, men i et meget, meget lille, bitte omfang, fordi børsten i sig selv er super, super lille. Derudover så er børsten bare like yberflot at have stående, så ja, jeg har tre af dem, fordi jeg kan ikke leve uden. Den er også rigtig fin til langs den nederste vippekant, hvis man er til et meget præcist sådan toning dernede. Helt klart værd at kigge ind i, hvis man gerne vil lave noget detaljearbejde med skygger og highlight på sine øjne. Så er der sådan den her. Det her, det er Real Techniques, det er for det der eyeliner kit, jeg købte i en af mine første videoer, efter jeg kom tilbage herpå. Det her, jeg ved ikke, den hedder Smudge Brush. Jeg ved, Suiva laver også noget af sådan noget. Sådan en lille flad en her. Hvad hedder den? 226 Smudger. Super kreativt. De fleste vil nok bruge en syntetisk pencil brush til sådan noget her, men det kan jeg ikke lide, fordi jeg synes, det kommer ud over det hele. Hvis jeg gerne vil have en diffus smoky liner langs den øverste vippekant, men at bare komme blyant på, og så lidt værre, det er ikke nok. En pencil brush toner det for meget ud over det hele, så er sådan noget som det her rigtig fint til bare at gå ind lige og lægge den på, nuller frem og tilbage, og så lige stame videre til den, og nuller, videre, nuller, videre, nuller, og så lige hen over en gang til sidst. Så får du den her super hazy kant af eyeliner, men den bevarer stadigvæk farven. Igen så snakker vi om en syntetisk pensel. Syntetiske pensler er alt afgørende til cremeprodukter. Den er rigtig god til at tone det ned imellem vipperne og til at påføre øjenskygge og fixere eyelineren, så den bliver, hvor den skal, og få det hele muset sammen. For eksempel hvis du laver et smoky eye, så er du kulsort hele vejen rundt om øjet, når du bruger sådan noget som det her til at indramme øjet med. Den sidste er et bryn. Jeg har en del brynpensler, jeg bruger og skifter imellem, men det her det er den, jeg bedst kan lide dem alle sammen. Det her det er Anastasias nummer 15 børste. Pointen med den her pensel er, at den her, den er super skarp. Det er sindssygt. You could cut a bitch. Jeg er sådan en af dem, jeg har meget lyse øjenbryn. Så hvis jeg skal bruge en pensel, så skal jeg have noget, som kan nå ned imellem min bryn, hår og ned på huden og male, fordi at de er så lyse. Mindre jeg farver dem, så er det ikke helt så slemt, vel? Og jeg kan lave mig den her super crisp linje, I kan se her. Den kan jeg lave med sådan noget som den her, uden jeg skal ind og gå og rydde op med concealer bagefter. Den er også rigtig fin til ligesom at trække hagen på brynen ned, bare lige whoop, og så har du lige forlænget halen lidt. Og den forbliver skarp, fordi den her pensel er vanvittigt skarp. Den her, den er lavet syntetiske hår, men fordi at den er så lille, super sindssygt tæt pakket, giver næsten ikke efter for tryk overhovedet. Og egentlig er tiltænkt brynpuder, så fungerer den skide godt både med pomader til brynene, og den fungerer også rigtig godt med puder og øjenskygger, eller brynskyg, altså charcoal brown. Den er god. Jeg er fucking dårlig til at lægge eyeliner, især på mig selv, det er helt vildt.
Det skifter lidt imellem, hvad jeg godt kan lide at bruge. Jeg prøver at bruge de her skrå pensler, men det fungerer ikke. Jeg har prøvet med de her mikro pensler, som man bruger til at male med. Den er købt i Pandora, den her, tror jeg. Jeg er sindssygt dårlig til at lægge eyeliner, uanset hvilket redskab jeg bruger. Og det tager mig fucker lang tid, uanset hvad jeg gør. Så der har jeg ikke lige noget at anbefale. Den aller sidste tøjen, jeg lige vil snakke om, er sådan noget som den her. Det her, det er en ren mascara-pensel børste, er det vel? Det er en engangspensel. Jeg har sindssygt mange af dem her, fordi jeg har dem i mit kit. Og man kan købe sådan en pakke med 50 for en 5'er på AliExpress. Det her, det er guld værd. Du kan også købe sådan noget som dem her, spoolies. Det her, det kan du ikke leve uden. Du kan ikke lægge makeup. Du kan ikke lave øjenbryn, du kan ikke lave øjenlæber uden det her. Det her til lige at få det hele på plads, og så lige få tonet farven, sørg for, at der ikke er klumper i, sørg for, at din bryn hår ligger lige hvor de skal, når du har sat dem. Den her til at række klumpet mascara ud med, eller hvis du bruger en vippeprimer også til at række det ud med, eller hvis du bare gerne vil have meget lidt mascara på, og så bare række det ud. Hvis man også er typen, som lægger sort mascara på hele vippen, og så lægger farve yderst, så i stedet for at få sort farve på din farvede mascara, så kan du dyppe sådan noget som det her i og lige ramme vippekanten, eller vippespidsen i stedet for. Sådan så du er sikker på, at du ikke får blandet de to ting. Altså engangs dippedutter er fucking guld værd. Dem her har jeg brugt i over en måned nu. Og de fejler absolut intet, så jeg har jo nok til de næste 50 år med det der, jeg har liggende. Og jeg er jo typen, jeg kan godt lide at bruge hårlak i min bryn. Så det vil sige, at i stedet for at ødelægge en dyr spoolie, som man måske har købt, lad os sige 20 kroner for en enkelt spoolie fra Elf, som stadigvæk er en god spoolie, det er slet ikke det. Den her kostede mig bare, det ved jeg ikke, en øre. De går jo i stykker af hårlakken. Men så gør det jo ikke noget at smide dem ud alligevel, fordi du har alligevel brugt den til bedste evne, indtil den faldt fuldstændig fra hinanden, og den kostede dig ingen skid. Til læber, der har, altså jeg er jo typen, jeg kan ikke lægge læbestift uden en læbepensel. Just saying. Lip liner, det er super fint, hvis man kan finde ud af at bruge det. Jeg har bare ikke tålmodighed til det. Jeg har to her, jeg gerne snakker om. Den ene er fra Morphe, det er deres E39. De eneste Morphe-pensler, jeg har, er læbepensler. Og den er rigtig, rigtig fin til, hvis man bruger noget, som man bare gerne lige vil være sikker på, at man har kontrol over. Noget, som er meget flydende, kan godt være lidt svært at styre med en meget fleksibel pensel. Så det her, det er til for eksempel, hvis man bruger noget som dem her, en vinyl cream fra Yves Saint Laurent. Eller hvis man er typen, som godt kan lide at påføre lipgloss meget præcist. Eller bare generelt har en cremet læbestift, som er svær at styre, så er sådan en lidt kortere læbepensel super fin at bruge. Den her også er syntetisk hår, det er stort set alle læbepensler. Den anden jeg har er fra Makeup Forever. Jeg fik den, da vi gik på makeup skole dengang, men for mig, når jeg skal bruge den her på andre folk, så er den for stor. Den er for stor for mig at bruge på andre folk, fordi jeg står for en skæv vinkel, når jeg lægger makeup på folk. Det bliver sådan noget, der kommer ind fra siden, sådan lidt sidelæns med hovedet helt på skrå, og skal prøve på at lave et eller andet ninja rød læbestift på dem i sådan her, ikke? Og det kan jeg ikke. Den er for stor til at bruge på andre folk, så jeg bruger den selv. Og det her, det er Makeup Forever's 302 Straight. Og det er også en syntetisk pensel. Den her er lidt længere, den er lidt mere fleksibel. Den er også lidt mere afskåret langs siden, tror jeg man kalder det. Den her er pjatte fucking god. Det er helt vildt. Hvis du er typen, der godt kan lide en læbepensel, så køb den her. Jeg ved ikke, om Sephora fører den. Jeg ved, at Sivid Vøler nede på Vestergade i nummer 59 op på første sal. Hun har dem her. Det her, det er absolut uden tvivl den bedste læbepensel, jeg nogensinde har haft nallerne i. Den kunne også, hvis man ikke brugte den til læbestift, ville du sagtens kunne bruge den til kontrolleret påføring af creme og en skygge. Du ville kunne bruge den til concealer. Du ville kunne bruge den her til super duper mange ting. Jeg bruger den bare som læbepensel, fordi det er den bedste læbepensel, jeg har. Den er så god. Og især hvis man bruger noget som en meget tør læbestift, en meget mat læbestift, en meget pigmentmættet læbestift. Fordi det føles som om, at fleksibiliteten og hårfibrene i den her børstepensel, whatever, den får alt det bedste ud af den læbestift, du bruger den sammen med. Den er ikke så god til meget cremede ting, som for eksempel sådan noget som det her. De her lidt mere pomadeagtige, semi-shiny, transparente læbestifter. Det synes jeg ikke, den gør så godt. Der kan jeg bedre lide den her fra Morphe til det. Hvis du bruger sådan noget, nu tager jeg bare dem her, fordi de står fremme på mit bord. No spons, just saying. Sådan som det her. En meget, meget, meget mat læbestift. Sådan noget som det her. Det er altså bare den bedste røde farve i verden, det her. Den her er bedre til pigmentmættede læbestifter. Det var sådan set bare det, jeg ville frem til, og det er sådan set bare lige det, jeg vil understrege. Det har jeg gjort nu, og nu vil jeg videre i teksten. Den sidste pensel til læber er egentlig til concealer, fordi jeg er typen,
fordi jeg bruger en læbepensel, og som bonus også, fordi jeg ryster super meget. Det har jeg godt lagt mærke til med close-ups og sådan nogle ting. Jeg ryster rigtig, rigtig meget. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Lægen siger, at det gør jeg bare, og det kan man ikke gøre noget ved. Anyways, point var, I do the fuck-ups, okay? Jeg laver sådan noget blablabla rigtig tit. Så prøver jeg på at udligne det. For mig, der er en læbestift ligesom eyeliner. Lige pludselig, så har jeg en klovnemund, fordi jeg prøver på at udligne en upræcis, asymmetrisk mund hele tiden. Min læber er asymmetriske til at starte med. Den her læbe, min læbe på den her side er mere spidsagtig ud mod mundvin, og den her, den er mere rund den her vej ud af. Så det er ret svært at udligne. Og derfor er jeg rigtig tit nødt til at gå ind med concealer bagefter og rydde op efter mig selv rundt om kanten på min mund, for ellers så ligner jeg en klovn. Og det har jeg selvfølgelig ikke lyst til. Og den her fra 9. sjov er også en, jeg bruger til det. Jeg tror også, de har lavet den her om. Det ved jeg ikke. Jeg synes ikke, jeg kunne se en concealerbørste nede ved dem. Det her kunne også sagtens gøre det. Altså, hvad som helst syntetisk, som er flat, er rigtig, rigtig fint sådan noget her. Jo længere hårene er for mig, jo bedre personligt, synes jeg selv. Og jo børsten for mig må også meget gerne være meget tyk. Så længe den stadigvæk er flad og ikke er rund, men så længe den, altså det må gerne være tyk, fordi så toner den min concealer samtidig med, at jeg påfører den, så jeg kan bruge så lidt concealer som muligt, tone den med det samme, jeg påfører den, og skal ikke ind og tænke på at sidde og duppe, for at være sikker på, at jeg ikke har en hvid kant rundt om munden. Det bruger jeg sådan nogle som dem her til, og det er også, fordi den er så fleksibel, så giver den efter, det vil sige, at jeg kan lægge den, og så bare trække den her. Og så følger den selv en naturlig kontur, som min læbe har, når man ligesom skubber til den og sådan lidt. Det fungerer skide godt, og jeg er sindssygt glad for at gå ind og gøre de her ting ved mine læber bagefter, fordi jeg har bare en pilskæv mund. Det var alt for den her video. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I gad at kigge med. Det betyder rigtig meget for mig. Husk at kigge nede i beskrivelsesboksen, hvis der er nogle børster, I er specielt nysgerrige efter. Jeg skal nok i hvert fald gøre mit ypperste for at liste dem efter den rækkefølge, som jeg nævnte dem på, sådan så det er til at overskue, hvorfor det egentlig var, jeg lige snakkede om. Så de står efter bedste evne i kronologisk rækkefølge nede i beskrivelsesboksen. Jeg håber, I fik noget ud af den her video. Det her, det er personligt de børster, jeg bruger hver dag. Smid en tommel, hvis I godt kunne lide videoen. Husk at abonnere, så vi ses i min næste video. Tak fordi I gad at kigge med. Det betyder rigtig, rigtig meget for mig. Guys, det er super fedt. Husk at passe på jer selv og passe på hinanden, indtil vi ses igen. Hej!